Velkommen til fremtiden. Er der overhovedet nogen fremtid? Bryder 3. verdenskrig snart ud? Relevante spørgsmål i dag. Der har været utallige udrensninger og utallige massakrer. Tusindvis af uskyldige er døde. Og hver gang nogen forsvinder, så bliver Irak et fattigere land. I denne uge kom turen så til Yazidi-kurderne. Først invaderede den modbydelige ISIS-milits Shingal i Vest-Irak. For et par dage siden, så kom turen så til Shekhan på Nineveh-sletterne. Både Yazidierne og de kristne har haft to valg. Flygt eller dø. For 2 år siden besøgte jeg Shingal og stod på det bjerg, hvor 40.000 yazidier lige nu kæmper en desperat kamp for overlevelse. På toppen af dette bjerg mødte jeg en ung mand, hvis historie gjorde et udsletteligt indtryk på mig. Hans navn var Bereket Isa. Han var yazidi, og han havde mistet 8 af sine nærmeste slægtninge i et terrorangreb nogle år forinden. Han havde set bomber flænse børn og voksne omkring sig, men alligevel formåede han at tilgive sine fjender. Gennem tårer fortalte han mig, at han ikke ønskede hævn. Han sagde, vi har brug for moderate ledere. Vi har brug for folk, som tænker på fred og på sammenhold. På nogen, som siger, at hvis en anden slår mit barn ihjel, så betyder det ikke, at jeg skal slå hans barn ihjel. Det skal være nogen, som siger, at hvis jeg har et stykke brød, så skal min nabo ikke sulte. Det ville være toppen af menneskeheden. Tænk at kunne sige sådan noget oven på så forfærdelige oplevelser. Hvis vi alle sammen havde den samme indstilling, så var denne verden et bedre sted. Men desværre har budskabet om fred trange kår i disse dage. Bereket Isa, som udtalte disse ord, sidder lige nu fanget på Sinjar-bjerget i 45 graders varme. Går han ned, bliver han skudt. Hvis han bliver, er det et spørgsmål om tid, før han tørster ihjel. Omkring ham dør folk som fluer. Da den kurdiske avis Ruda fik telefonisk kontakt til ham i forgårs, brød han grædende sammen og fortalte om alle de børn, der var døde af tørst i varmen. Det er i sandhed en sort tid i historien, som så mange gange før selvfølgelig. Man tænker på Romani-udryddelsen under 2. verdenskrig, eller jødeudryddelsen. I dag har vi med os i studiet Basar Khalaf, en dansk Yiddish-troende kurder, som vil fortælle os lidt om situationen dernede. Så goddag til dig. Goddag. Hvad er det, der sker? Det er dybt rystende. Kan du prøve at fortælle os lidt om bevæggrundene for det her mareridt? Bevæggrunden er jo sådan set, at der er en islamistisk, fanatisk bevægelse i Irak på nuværende tidspunkt, og i Syrien også, som har i tankerne oprettet et kalifat. For at kunne oprette det her kalifat, mener de, at de må udrydde alle de vantro. Alle dem, som vil være en trussel mod ISIS kalifat. Yazidier har været forfulgt i mange, mange år. De har været forfulgt siden islams komme især. På nuværende tidspunkt ser vi en af de værste massakrer mod yazidier, fordi at ISIS betragter yazidier som det, vi kalder kafir. Det vil sige, det er vantro, det er djæveltilbedere. Og dermed lovliggør de over for dem selv, over for andre muslimer, at det ifølge Koranen står således til, at de så skal udrydde yazidier. Så derfor mener de, at det er deres ret at slå yazidier ihjel. Børn, ældre, som du selv sagde, kvinder, alle yazidier. Og vi står nu i en katastrofal situation, en humanitær krise, hvor vi har flere 100.000, som er flygtet, hvor vi ved, at i hvert fald over 100.000 er på et bjerg. Hvem er de her ISIS? Hvad står det for? ISIS, de står for, som nu hedder de godt nok ISIS står for Islamisk Stat i Irak og i Syrien. Og de har så senere ændret navn til bare Islamisk Stat. Hvad baggrunden er for, at de har ændret navn, det kan man kun lige forestille sig, at de mener, at det ikke længere kun skal være Irak og Syrien, men nu generelt skal være
islamisk stat. Et verdensherredømme? Et verdensherredømme. Hvor mange er de? Har vi tal? Vi har ikke noget tal på dem, men det vi ved, det er, at de vokser markant og meget hurtigt. Og det er fraktioner fra mange lande, som er taget ned for at hjælpe ISIS i deres Præcis. folkemord. Det er oprør i landet selv. Det vil sige, det er almindelige irakiske borgere, sunnimuslimer, som har tilsluttet sig ISIS. Og det samme i Syrien. Det er dem, som de såkaldte hellige krigere fra de vestlige lande, som tager ned for at tilslutte sig ISIS og kæmpe kampen, den hellige krig, som de så mener er, ved at oprette et kalifat, en islamisk stat i Mellemøsten. Der har også været danskere, som er taget ned for at hjælpe ISIS. Så vidt vi ved, så er der i hvert fald danskere, som har givet udtryk for, at de vil ned og kæmpe for kalifatet, for den islamiske stat. Ja. Du nævner sunni-muslimer. Det er måske værd at vide, at efter koalitionsstyrkerne trak sig ud af Irak, så skulle der dannes en stat, og der har Shia fået generalmagt. Kan det så have hvis vi skal tale politisk bevæggrund, kan det være et forsøg på at genetablere sunni-muslimsk magt, at det her ISIS er opstået, eller hvordan? Jamen det er helt klart, at en af grundene til, at i hvert fald hvad de mener selv, er grunden til, at de nu vil have med at sige det, fordi de mener, at de havde for lidt at sige i forhold til den shia-muslimske leder, som der var. De mener, at de ikke blev hørt i parlamentet, blandt andet i den irakiske parlament. Så derfor mente de, at det her det var en fair kamp for sunnier at kæmpe kampen. Og det betyder jo selvfølgelig også, at Yazidi er ikke de eneste, som har lidet under ISIS brutale handlinger. Det er også shia-muslimer, som de brutalt myrder, og kristne, som de også brutalt myrder, udover Yazidier. Lige nu er det bare Yazidier, som er i fokus for dem, fordi de er en lidt større minoritet, som de vil udrydde. Og vi hører, at de giver dem ligesom, du har 2 valgmuligheder. Enten at konvertere til islam, eller blive dræbt. Ja. Og du skal udlevere din kone og dine børn i deres varetægt. Ja. Og de siger, at det er religiøse motiver, der er bag det, at jidisherne er djævletilbedere. Ja. Det kommer så af Malik Saus, som som er en engel. Ærkeengel, ja. Det er en monoteistisk religion. Ja. Så Gud har skabt verden, og så er der de her 7 engle, som får lov at varetage og passe på jorden. Og så er der især ham her Malik Saus, som ikke vil bøje sig for Adam, fordi han er skabt af støv kun. Ja. Og i islam, i Koran, så der er det navn, som repræsenterer Satan. Ja. Hvordan hænger det her sammen? Det er fuldstændig korrekt, som du siger. Dawsi Malik ville ikke bøje sig fra Adam, fordi at han sagde dengang, ifølge religionen, at han var jo skabt af Gud, og det der Gud skabt skal ikke bøje sig fra andre end Gud. Og derfor bøjede han sig ikke for Gud. Det gjorde Dawsi Malik til ærkeenglen, til den vigtigste engel, til den, som skulle passe på alle os mennesker på jorden, og den, som skulle lede os på rette vej. Den, som skulle fortælle os, at det er altså kun Gud, vi tilbeder, og ingen andre. Så derfor det med, at vi er djævletilbedere, det har intet i sig. Det med, at der er nogen, der betragter Derdaus som Satan, som du selv siger, det har intet i sig overhovedet. Vi tror kun på det gode. Vi har ikke noget helvede, vi har ikke en himmel. Vi tror på Gud, vi tror på, at mennesket skal lede sig hen mod Gud ved kun at tro på det gode. Derfor tror vi på kun det gode i mennesket. Og derfor leder vi altid efter det gode i mennesket og i livet
Og derfor er Derdaus ikke satan, eller har overhovedet ikke noget med satan at gøre, og derfor er vi på ingen måde djæveltilbedere. Så der er ingen tavler, der er ingen bud, der er ingen lov på den måde, som prøver at krænge ned over mennesket. Det er måske også derfor, at siger det til seerne, at de færreste af os her kender til religionen, fordi vi netop ikke har i årtusinder forsøgt at konvertere osv. Det er en såkaldt menneskevenlig religion, kan man sige, på den måde. Vi betragter os som man kan sige, at da religionen kom til, betragtede vi os som tilhængere af religion, fordi der ingen andre var. Det her det er verdens ældste monoteistiske religion, som du siger, og det vil sige, at vi var de første, der troede på, at der var en Gud. Man kan ikke konvertere til religionen, og det betyder jo, at vi intet får ud af at skulle missionere, i og med at man ikke kan konvertere. Det er en religion, der er baseret på menneskets gode. Det er gode i verden, og det er gode, at man skal søge. Søge indad også, forstår jeg ikke, at det er en filosofisk retning, ligesom Zarathustra på sin vis. Ja, altså det er en filosofisk religion på den måde, at den går ud på, at det er menneskets sind, det er menneskets tanker, det er menneskets kompetencer. Det er alt det gode i et menneske, man går efter. Og når man søger efter det gode i sig selv og i andre, så er det også den måde, at man kan søge hen mod det gode i en anden verden, det vil sige ved Gud. Søge hen mod det gode. Hvordan tror du så, at det kan være, at den er blevet misfortolket så grelt? Det er jo simpelthen ren og skær manipulation, fordi at det her det er jo en religion, man vil af med. Missionærer har jo selvfølgelig det til formål, at de skal få andre til at konvertere til deres religion. Og i og med, at vi ikke har det, så er vi jo ret sårbare på den måde, at hvis vi bliver udryddet, eller hvis der er nogen, der er efter os, så er det dem, vi mister, og der kommer ikke flere til. Det er det, der sker nu her i de her dage siden juni. Præcis, især, ikke? Jo. Hvor mange er der tilbage i disse troende? Der er ikke noget endeligt tal, men vi ved i hvert fald, at der er maks 2 millioner. Man regner med, at der er et sted mellem 1,5 til 2 millioner på verdensplan. Vi startede med at være en 7-8 millioner bare i Syrien. Så det her det har været en kæmpe religion. Alle kurder havde den samme religion. De var jo ezidier indtil islam kom til, og hvor man omvendte folk. Og muligvis også andre religioner, som har været missionærer. Så på den måde er vi jo blevet noget færre efter alle de her massakrer, der har været. 74 massakrer tæller vi i dag. 74 er, hvad vi har talt, og det er ud over dem, som er gemt lidt af vejen, og man ikke har talt med. Det her det er helt klart en af de værste massakrer, fordi der tæller vi mange tusinder døde ezidier. Hvordan skal man rejse sig for det her? Hvad er det, I kan gøre her, både internationalt i samfundet? Selvfølgelig sidder du her nu og gør opmærksom på det. Er der andre måder at... Det vigtigste for os som er tilbage her, det er for det første at fortælle alle i verden, at vi har intet imod islam, vi har intet imod andre religioner. Trods det her har vi stadigvæk ikke noget imod islam, fordi vi ved udmærket godt, at det her det har ikke noget med islam at gøre. Det er simpelthen nogle fanatiske, hvad kan man sige, nogle fanatikere, som har en lidt ekstrem fortolkning af en religion, som på den måde udnytter religionen nok også til at fuldføre sine handlinger og for at opnå sit mål. Så derfor så er det egentlig, handler det her egentlig om at få stoppet de her fanatikere. Det handler om at få stoppet en så brutal bevægelse, en så farlig bevægelse for hele verden. Og de eneste, der kan gøre det, det er simpelthen det internationale samfund. Det her, det er et ansvar, alle må tage. I og med, at vi er mennesker, så er vi også medmennesker. Og det betyder, at det her, det er det internationale samfund, der må rejse og se, at der er simpelthen brug for en indsats fra alle sider. Hvilke initiativer har der været nu fra det internationale? På nuværende tidspunkt er USA gået ind ved at bombe i Irak. Og det har holdt dem lidt tilbage, men som sagt, de blev noget stærkere, de har fået nogle flere tilhængere undervejs, så de er ikke lige bare til at stoppe med det samme.
Man har oprustet den irakiske hær og den kurdiske hær og PKK ved at yde bistand i forhold til våben. Og man yder humanitær hjælp. Problemet har bare været, at mange af dem her på bjerget gemmer sig af skræk, fordi de kan se ISIS ned fra bjerget, og derfor gemmer sig i nogle bjerghuler osv. Så derfor har de ikke adgang til den mad og drikke, som der bliver kastet ned. Så det de har, det er det, de har tilbage, da de er flygtet. Ja. Og det er et spørgsmål om tid for maden og vandet også. Ja, de dehydrerer. Præcis. Og der er jo mange vidner, som fortæller beretninger om hvad de ser, når de sådan kigger rundt på bjerget. Og der ser de mange døde børn, mange døde ældre, som har jo været så svære i forvejen, og som er gået bort før tid i forhold til dem, som er, kan man sige, de lidt yngre, det vil sige de damer og mænd, som kan klare sig lidt længere tid. Men det er en kamp mod tiden, og det er helt sikkert, det her det er en kamp mod tiden for dem, som opholder sig på bjerget, hvis der ikke gøres mere end det som man har sat i gang. Og det er man simpelthen nødt til, hvis der er flere, der skal overleve. USA står vel heller ikke helt uden skyld i den her katastrofe, og heller ikke Vesten som sådan, som følger Irak-invasionen. Det er fuldstændig korrekt. Man forlod Irak 2 år før tid. Man tog sine tropper ud 2 år før tid i USA. Velvidende, at Irak ikke fungerede. Der var et styre, men styret fungerede ikke. Militærmagten var ikke tro mod den irakiske leder, og det er jo der er ingen tvivl om, at hvis militærmagten ikke er tro over mod lederen, at det vil så få fatale konsekvenser, hvis nu der skulle gå hen og opstå noget som det her. Det var man klar over, det må man have været klar over, selvom man oprustede den militærmagt. Og det betyder jo selvfølgelig, at der var nogle minoriteter, som i forvejen var ret sårbare, bliver endnu mere sårbare, fordi de bliver overladt sig selv. Der er ikke nogen til at beskytte dem, hvis nu der skulle ske noget. Ja. Og derfor så er det helt klart, at når man overlader et land, som ikke fungerer efter en så brutal krig, også sådan en langvarig krig, så overlader man en masse sårbare mennesker til sig selv. Og dermed har man helt klart et ansvar for at gøre noget, når sådan noget her sker. Og det er helt klart, det her det er et ansvar, resten af Vesten også har, som har været med til Irak-krigen. Man kan diskutere, hvorvidt Irak-krigen var korrekt eller ikke korrekt. Men følgerne af den kan man ikke tale sig udenom. Det er helt klart et ansvar, at bære på sig. Ja, som Danmark også har, og vi ser ikke udenrigsministeren eller statsministeren komme med udtalelser endnu, hvilket man godt kan klandre nationen for at skamme sig over overhovedet. Ja. Både på menneskehedens vegne over, at det her kan ske, men også til det at være danskere, når de ikke tager et initiativ. I hvert fald på den politiske front. Helt klart. Vi føler jo, på en måde føler vi også lidt i stikken, fordi at det er helt klart, at når Danmark vælger at gå ind i en krig for at støtte sine allierede, det vil sige blandt andet USA og de øvrige, som gik ind i krig, så kan man ikke bagefter komme og sige, at det her det er en intern konflikt, Irak selv må løse. Den her konflikt opstod jo, fordi der var en krig, og det overlod en masse sårbare minoriteter til sig selv. Og det betyder, at når man går ind i en krig, så er man nødt til at hjælpe menneskerne efterfølgende. For det er jo helt klart, at den svære proces kommer jo efterfølgende. Så vi føler os sådan helt klart, vi er rigtig glade for den støtte, vi har fået på de 2 millioner, som indtil videre at der er givet udtryk for, at det er en humanitær indsats, man vil yde. Men der er ingen tvivl om, at vi føler lidt trådt over tæerne i og med, at Danmark ikke på nuværende tidspunkt har været ude at tage afstand for det. Vi diskuterer dagpenge, vi diskuterer ikke, at der er flere 100.000 mennesker på et bjerg, der er ved at sulte ihjel. Børn, der bliver begravet levende, kvinder, der bliver begravet levende. Diskuterer vi ikke, vi diskuterer dagpenge. Jamen politikerne lytter jo ikke efter, altså, så det er lige før, at vi skal lade dem være ude af billedet. Hvad kan vi som borgere gøre? Hvordan kan vi støtte jer? Jeg ved også, at I har en gruppe, I sidder også i tænkeboks og forsøger vi har sat gang i nogle initiativer. Vi er i gang med en indsamling lige nu. Vi har søgt nævnet
tilladelse til at lave en indsamling, så det her, det kan den danske befolkning og øvrige, som vil støtte sagen, være fuldstændig berolige overfor, at det er penge, der går direkte til ofrene. Det her, det går præcis efter reglerne, så det her, det kommer i de rigtige menneskers hænder. Og det er helt klart, at vi har en interesse i, at det skal være de rigtige mennesker, der kommer til at modtage de her penge, og det er helt klart, det er ofrene. Derudover er vi i gang med, og har vi andre initiativer. Vi er ved at arrangere en støttemiddag, som kommer til at foregå den 23. august, hvor vi igen vil samle penge inden, hvor vi vil give noget mad, noget drikke, til folk, som har lyst til at komme og støtte. Vi vil have nogle taler, som vil komme og fortælle nogle eksperter og nogle politikere, folketingsmedlemmer, som faktisk har involveret sig i det her ret meget, som vil komme og fortælle om, hvorfor det her det er så vigtigt, at vi støtter og gør noget og bakker op omkring. Og derudover sidder vi, som du selv siger, i en tænkeboks og prøver at finde ud af, hvad vi ellers kan gøre for dem, som heldigvis, uheldigvis kan man næsten sige, overlever det her, og nu skal leve i en hverdag, hvor de har mistet ikke kun deres egen del, men deres familiemedlemmer og deres børn, måske deres koner, hvad de end har mistet. De sidder jo tilbage og har brug for hjælp. Ja. Jeg synes, det er fint med en støtte med dig og de ting, og der er noget mere grundlæggende på spil her. Virkelig et eller andet galt med den her menneskehed, og jeg tror, vi kan blive enige om, at det ikke nytter noget at sidde og græde over det. Dog er det alligevel bedre end måske bare at fortsætte sit liv upåagtet. Det er svært at skulle forholde sig til det her, selvfølgelig. Det er, når jeg ser det, så kunne det gå hen over hovedet på mig, fordi det er tal. Det der, som jeg også smider ud i hovedet, 50.000, 90.000. Så hvordan skaber vi en nærmere forståelse for det her? Som du selv siger, så må alle religioner i bund og grund gå ud på det samme, og det er, at man skal være et godt menneske på denne jord, og være et godt medmenneske, endnu vigtigere måske, på denne jord. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at respektere og acceptere. Respektere og acceptere. Lære sig selv at kende. Når man respekterer andre, så lærer man også at acceptere. Det hele det går hånd i hånd. Det handler om at få en forståelse for et andet menneske. Kan man ikke acceptere, kan man ikke respektere, så må man i det mindste holde sig udenfor. Hvordan opnår man en forståelse for et andet menneske? Måden vi opnår forståelse for et andet menneske, det er at være at lytte til et andet menneske og ved at se det gode i et andet menneske. Lærer man at se det gode i et andet menneske, som er det, som jeg tror på og som min religion går ud på, så lærer man at få en større forståelse for det andet menneske, og dermed lærer man at respektere det andet menneske og acceptere det andet menneske. Ja. Jeg vil gerne ind på, at I også har været til demonstration her for nylig. Og det kan vi, hvis vi kigger her, så er der nogle billeder. Ja. Frygten for ISIS har de efterfølgende dage spredt sig, også i de andre områder, hvor ISIS bor. I dag har omkring 80% af ISIS-erne måtte forlade deres hjem og ejendom og er på flugt for at overleve. Siden ISIS trængte ind i Iraks næststørste by, Mosul, har de siden begået massakre efter massakre på forskellige religiøse minoriteter i Irak. Og der er der på et tidspunkt her, at der kommer en bil forbi og råber. Så det vi hører, der sker til demonstrationen, det er, at der er en, der kører forbi og råber, at de alle sammen vil blive udryddet, og de vil sejre. Det er sådan den, vi har fået at vide, at det er det, der bliver råbt. Dem, der så gik til angreb, det var folk, der havde mistet, og folk, som stadigvæk havde på bjerget. Så det er helt klart, at det her, det vækker jo, altså det vækker jo den sorg, som de stadigvæk har, endnu mere i live, og det vækker det savn, som de stadigvæk har, endnu mere i live, og det er helt klart, det vækker lidt mere vrede, end den, der er på grund af det, der sker. Så det her, det var folk, som havde mistet, som simpelthen ikke kunne klare det længere.
som man kunne se, så prøvede de andre at stoppe vedkommende. Så udgangspunktet her er altid, at vi går tilbage til vores religion og tænker på, at det handler om det gode. Så derfor fik vi selvfølgelig stoppet den her fyr her, som nu var gået til angreb på den anden. Men det, der var sket, det var simpelthen, at man hyldede det, der sker dernede til en demonstration, hvor det helt klart er en masse sørgende mennesker, som mister og som havde mistet, og som stadigvæk er bekymret for, om de skal miste endnu mere. Det er klart, altså ytringsfrihed bærer også nogle konsekvenser, hvis man vælger at bruge den på den måde. Præcis. Det er helt forståeligt. Præcis. Du nævner, at man skal tro på det gode. Måske bare se det virkelige, at tingene, både se det i det mørke, det har en gang imellem, og også det lys, som vi heldigvis også får. Ja. Og så må vi vel også bare styrke os på den kærlighed, vi kan have til hverandre. Og med det håber jeg virkelig, at vi kan rejse os sammen for den her tragedie og sprede de påfulde fingre derop. Ja. Det er helt klart, det er selvfølgelig også noget af det, vi håber. Vi ved jo selvfølgelig, at vi kommer lidt stærkere ud af det her, fordi at den stemning, der er blandt næsedierne, er først og fremmest sorg. Og det kommer vi ikke udenom, og den her sorg, den vil vare rigtig længe. Og den her følelse af, at vi føler os forrådt, vil også være der rigtig længe. Samtidig så har det her styrket os ekstremt meget på den måde, at vi har aldrig nogensinde stået så stærkt sammen. Vi har aldrig nogensinde, som i dag, følt, at vi alle sammen er forenet på en eller anden måde. Så på den måde så har det styrket os. Det er selvfølgelig trist, at uanset hvad, at der skulle sådan en så kæmpe massakre til, et folkemord til, for at få verden til at ligesom at vågne op og indse, at massakre og folkemord, det kan altså også godt foregå i det 21. århundrede, når man ligesom, selvom man tror, man er vågen, når man er naiv, så er det det her, der sker. Og det er helt klart, at det er en ren skær naive mennesker, som har valgt at tro på, at det ikke kunne være en trussel. At tro på, at det her det ville være noget, der gik over. At det her det var endnu en lille oprørsgruppe. Selvom man kan se, at det er noget, som faktisk er muligvis også en trussel mod Vesten nu. Bazar Khalaf, du skal tak for at komme her forbi i den her meget, meget svære tid. Så tak for, at du ville komme. Tak fordi jeg måtte komme og fortælle historien. Hvis vi ikke har medmenneskelighed nok til at reagere over for det her, selvom det ikke direkte påvirker os, så er det vel ligesom et rodnet, som hurtigt kan brede sig, hvis det ikke bliver stoppet. Så lige pludselig så dukker de op foran din dør, hvis vi ikke forholder os til det her angreb mod menneskeheden, som det er, sådan set. Og hvordan forholder vi os så til det? Det kan være, at du skal gå ud og være lidt alene, enten i skoven eller i en park. Finde ud af, hvad det vil sige at være menneske, og så tage stilling til de nærmeste. Og så selvfølgelig kan du opsøge yderligere information omkring massakren her, og hvordan at du kan være med til at støtte en genopbygning. Fremtiden er usikker, heldigvis, ellers vil det vel blive kedeligt i længden. Men lad os arbejde for en bedre fremtid, alle sammen.